Mine damer og herrer, så kan vi byde jer velkommen til herlige, solrige Tenerife, hvor jeg skal lige høre, er vi alle sammen enige om, at klokken er lidt i 12? Jeg skal høre kaptajnen. I hvert fald så er vi landet til skeduleret ankomsttid, og af sikkerhedsmæssige hensyn, så skal vi bede jer om at holde sikkerhedsbæltet spændt. Vi skal bede jer om at holde stolryggen og bordet opslået, holde midtergangen og nødgangene fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Og nu er det faktisk tilladt at slå flight mode fra jeres mobiltelefoner, alle elektronisk udstyr, men vær rar at undgå telefonsamtaler af hensyn til jeres medpassagerer. Når I nu åbner bagagehylden, så gør det lidt forsigtigt.